Det er gået hen og blevet den 1. februar. Jeg er har næsten røget mig igennem både den der blanding af Porter House og Golden Mixture, og så selve den der Golden Mixture. Der er kun lige lidt bund tilbage i de to glas, så der er ikke meget tilbage. Og jeg har selvfølgelig gået her og sammenlignet dem indbyrdes og så videre, men vi er altså ved at være nået dertil, hvor vi skal til det næste skridt. Det svarer til i papirbunken, at vi er nået hertil. Der er ret mange, af en eller anden grund, så den der Modern Virginia Loose Cut fra Mark Warren, den er der ret mange anmeldelser af, så det er lidt omfattende det her. Noget, jeg var inde på at tale om i en tidligere video, det er med omkring at begynde at få en pibesamling, at jeg sagde, at man kan næsten ikke klare sig med mindre end 4 piber. Det er altså ligesom det, der er minimumsudstyret. Så talte jeg lidt om, at det kan jo godt, det er noget af en investering. En god pibe er faktisk efterhånden blevet en ret dyr sag at anskaffe. Noget jeg så ikke lige fik sagt, men som jeg så siden har tænkt over, jeg nok skulle have sagt, det var, at hvis man nu får anskaffet en rigtig god pibe, og så måske 3 rodekurvspiber, og man så finder en lille holder, hvor der kan være 4 piber der, dem skal man have, og så skal man have en eller anden skål, kurv, lignende, fordi så gør man det, at så kan man spare op, og så måske efter 3 måneder eller sådan noget, så kan man gå ud og købe en rigtig god pibe til. Og det kan man så måske altså gøre sådan hver anden eller hver tredje måned, gå ud og købe en rigtig god pibe. Og så gør man det med de der 4 i holderen, at man hele tiden udskifter det svageste led. Men efterhånden, som de der første 3 rodekurvspiber er væk, og de så er kommet over det i skålen, jamen, så kan man sige, så begynder jo den her holder faktisk at have en ret høj standard, og det vil sige, når man skal til at pille det svageste led ud, så efterhånden bliver det faktisk også nogle ret gode piber, man har derovre i skålen. Og det, jeg også synes er vigtigt at nævne, det er, at man skal også passe på med bare at gå ud og købe los af en hel masse, fordi det er vigtigt med en pibe, at man kender den. At man har gjort sig fortrolig med den. Og det tager noget tid. Når man får en helt ny pibe, den er ikke specielt, det er ikke det store hit. Den skal ryges til og så videre. Og der er sådan hele den der tilrygningsfase, hvor udover det der med, at der skal danser et kokslag i kammeret og alle de der ting, så er der også på en eller anden måde en fortroliggørelse mellem pipen og dens bruger. Og der kommer et eller andet punkt, hvor at fra de der første indledende pligtstop, som egentlig ikke var det store hit, så kommer der et tidspunkt, hvor så er man blevet rigtig glad for den. Så har man faktisk lyst til at ryge på den pipe hele tiden. Det er sikre tegn på, så er den altså røget til, når man har lyst til at ryge på den hele tiden, så er den ved at være der, ikke? Og så er man også fortroliggjort med den. Og det er også noget, man skal give sig tid til at gøre, for hvis man bare går ud og køber en hel bunke piber, jamen, så får man aldrig helt det her forhold til nogen af dem. Det er i hvert fald sværere at få, fordi det er lidt holdt op. Nu sidder jeg med alle dem her, hvilken en skal jeg bruge, og hvad skal jeg gå i gang med det? Og så går der et stykke tid, at man har prøvet lidt hist og pist, og man sidder, den der, hvordan var det nu da, den var at ryge på, og den der har jeg overhovedet prøvet den endnu. Og altså, nej. En pipe ad gangen, som man får kørt rigtigt ind. Ja, det var i hvert fald den ene ting, jeg ville. Så var der også noget andet, jeg havde gået og tænkt over, jeg ville sige. Det kan jeg ikke huske, hvad det var lige nu. Men det kommer jeg jo nok i tanke om på et andet tidspunkt, så kan jeg lave en video om det. Men vi er altså ved at være nået dertil, hvor at nu skal vi over til den her Mark Barren Virginia Loose Cut.
som jeg måske er lidt bekymret for. Jeg vil sige det om den der Aulic Golden Mixture. Jo, den kan da ryges. Den er faktisk ikke så tosset, synes jeg, men og ja, vi er nok ganske langsomt på vej væk fra de her moderne mixers, og på vej over i noget, der minder mere om ren Virginia, men samtidig så er det jo altså også den mest aromatiske af de tobakker, vi har fat i. Der er altså en direkte mærkbar flæver af sådan et eller andet frugtagtigt, vil jeg nærmest betegne det som, og så med lidt vanilje, måske et stænk vanilje ind over også. Hvis man tænker på sådan en eller anden syltet frugt, der har fået et ordentligt stænk vaniljesukker, så er det nok sådan lidt derhen af. Så ja, det er sådan den mest sådan ligesom mærkbart og distinkt aromatiske eller flavorede, hvad man nu vil sige, af dem, vi hidtil har været rundt om. Og jeg er måske lidt bekymret for, om den her så er endnu værre. Men nu må vi se. Jeg har i hvert fald tænkt mig snart at falde over det. Og så har jeg nævnt nogle gange også omkring smagsoplevelser og så videre, at det er meget individuelt. Og at man kan sidde med nogle af de anmeldelser og tænke, at det er overhovedet den samme tobak, de har prøvet. Og det er det jo. Men de har forskellige oplevelser. Det var sjovt med Aulic Golden Mixture. Der er meget stor spændevidde med mellem nogen, der skriver, at den brænder køligt, og så nogen, der skriver, at den altså brænder og er meget varm. Der var en anmelder, der bare havde skrevet burns hot. Ouch! Men jeg tror, det er meget at sige, hvilken pipe man ryger den i. Og så hvordan man ryger. Fordi at røget roligt i en sådan relativt god pipe, der kan den faktisk godt være sådan meget kølig i røgen og meget behagelig, men måske netop fordi den er det, så kan man lidt måske tro, at der ikke er ordentlig ild, og så tager man et par ordentlige bøv, og ja, så begynder den at brænde varm. Altså, den skal ryges roligt, men gør man det, så er det altså også faktisk en ret kølig og behagelig røg, der kommer fra den. Der var en ting mere, jeg skulle sige om det. Og det har jeg selvfølgelig glemt lige nu. Det er møgirriterende. Nå, det kommer jeg jo nok i tanke på et eller andet tidspunkt. Hvad søren var det, jeg ville sige? Smagsoplevelser. Individuelle. Oplever ting på forskellige måder. Nå, der var et eller andet med det. Nå, lige meget. Det skal jeg ikke sidde og spille tid på her. Men altså, vi er faktisk ved at nå dertil, hvor det altså handler om næste trin. Og jeg skal til at prøve det. Som sagt, jeg har en erindring om sådan meget tåget, at jeg har prøvet den der Aulic Golden Mixture på et tidligere tidspunkt. Jeg er ikke sikker på, at jeg har prøvet den der McBarn-ting der, Modern Virginia Loose Cut, om jeg overhovedet har prøvet den før. Det er jeg ikke sikker på, jeg har. Så det er måske noget nyt, jeg skal over til. Det bliver lidt interessant. Ja, det gør det. Så, ja. Jeg vil ikke sidde her og pladre og træde vande, og bare fordi, og så sidde her og kæmpe for at komme i tanke om et eller andet, jeg egentlig skulle sige, men har glemt altså. Så jeg vil bare holde den her. Det var bare lige... Jo, så lige efter jeg havde slukket maskinen, kom jeg i tanke om det.
Det, jeg ville sige, det var, at jeg er begyndt at tvivle lidt på den del af mit... Jeg har fremlagt tidligere i andre videoer nogle andre tvivlsspørgsmål. Men jeg er begyndt at tvivle på det der med de der overgangsblandinger, hvor man tager... Altså blander den ene, man har prøvet med den næste, man skal prøve, som sådan en overgangsting. Hvor det er klart, det giver en blød overgang, ja. Og man får den her flydende bevægelse, det var jo det, der var tanken med det. Men jeg synes måske lidt, man bliver snydt fra det der med at få lov at prøve, at nu prøver man en ny tobak, og den er anderledes end den forrige, man prøvede. Og derfor så er det en anden smagsoplevelse, det er noget andet. Og det er anderledes. Altså den der oplevelse af, hov, det her, det er anderledes. Altså den synes jeg måske lidt, man bliver snydt for, når det hele bliver lagt ud i sådan en flydende, kontinuerlig bevægelse, og der ligesom slet ikke bliver nogen spring i tingene, og det hele bare ligesom hænger sammen. Altså, ja, det har sine fordele med den her kontinuerlighed og det her sammenhæng, men jeg synes måske også lidt, man bliver snydt for noget. Det har jeg gået og tænkt lidt over. Og så, nu skal jeg jo så sædvanlig huske at sige, at hvis nogen, frem for at finde det her på min hjemmeside, falder over videoen på YouTube og synes, at det giver da ikke særlig meget mening, det her. Nej, det gør det ikke. Så skal man gå ned i videobeskrivelsen. Der kan man finde nogle links med ting, man kan gå ind og kigge på, hvor at så... kan det være, at det begynder at give lidt mere mening, end det gør i sig selv, den her video, som jo er en del af noget større, og derfor måske sådan set separat kan virke lidt underlig og forvirrende og uklar. Så det var bare det.